Psoriasis er en almindelig, meget udbredt inflammatorisk hudsygdom, som rammer 2-4% af den danske befolkning. Det vil sige, at der er ca. 165.000 danskere med psoriasis. I de senere år der har vi lært rigtig meget om psoriasis, så vi har lært, at psoriasis det er mere end bare en hudsygdom. Det er en sygdom, som rammer rigtig mange steder i kroppen. Og herunder har vi også lært, at der er en væsentlig forøget risiko for hjertekarsygdom. Faktisk har man set, at der er en kortere forventet livslængde hos de her patienter, der har psoriasis, og det skyldes primært, at de har den her forhøjede risiko for hjertekarsygdom. Mit navn det er Lars Iversen. Jeg er professor og overlæge i hudsygdom på hudafdelingen på Aarhus Universitetshospital. I den her video der vil vi gerne gennemgå og fortælle om nogle af de undersøgelser, vi har lavet omkring sammenhæng mellem psoriasis og hjertekarsygdom, og vi vil også komme ind på nogle af de internationale undersøgelser, som har været beskæftiget sig med samme område. Sammenhængen mellem hjertekarsygdom og psoriasis har haft rigtig stor fokus i de senere år. Og noget af det, man har opdaget, det er, at vi taler om plakdannelse ude i huden, og man taler også om plakdannelse i blodkarrene. Og det, vi har set, er, at de molekylære mekanismer, vi ser ude i huden, det er på mange parametre det samme, som man ser i blodkarrene, når man taler om plakdannelse og altså blodpropsdannelse i karrene. Vi har lavet nogle undersøgelser i vores gruppe her, hvor vi har lavet nogle PET-CT-scanninger af karrene generelt i kroppen og målt på aorta. Og der kan vi se, at der hos psoriasis-patienter er mere inflammation i karrene end i en matchet kontrolgruppe. Og på samme måde har vi lavet hjerte-CT-scanninger, hvor vi også kan se, at der er en højere calciumscore i koronarkarrene hos psoriasis-patienter sammenlignet med en matchet kontrolgruppe. Og det er mekanismerne, tror vi, der den inflammation, der er årsag til, at de mekanismer opstår. Biologiske lægemidler, det er en gruppe af lægemidler, som er kendetegnet ved, at de er lavet i en levende organisme. Man tænker tit på det og hører det omtalt som et helt nye lægemidler. Det er det ikke nødvendigvis. Det første biologiske lægemiddel, der blev registreret, det var insulin tilbage i 30'erne. Så brugen af biologiske lægemidler er ikke ny, men inden for dermatologien er det ny, og der bruger vi antistoffer, som retter sig mod helt specifikke proteiner, cytokiner, som vi ved der er helt afgørende for udviklingen af psoriasis. Og de biologiske lægemidler, vi nu har nogle stykker af inden for dermatologien og inden for psoriasis, de er utrolig effektive, de er meget potente, de kan næsten clear huden, så man bliver fri for den inflammation, man har. Og det er interessant, fordi vi tror, at det er inflammationen, der ligger til grund for udviklingen af hjertekarsygdom. Så ideen er naturligvis, at hvis vi bruger de her meget potente, effektive lægemidler, så får vi dæmpet inflammationen, ikke kun i huden, men i hele organismen. Og dermed er vores idé, at så kan vi også bremse udviklingen af plakdannelse og hjertekarsygdom hos de her patienter. Den nye viden, vi har genereret især de seneste 5-10 år, kan især anvendes til, at man har en større opmærksomhed på den her sammenhæng mellem psoriasis og hjertekarsygdom. Det kan gøres ved, at man er opmærksom på andre risikofaktorer, som man også ser hos de her patienter, og som også er risikofaktorer for hjertekarsygdom. Det er sådan noget som overvægt, det er sådan noget som forhøjet blodtryk, forhøjet kolesterol og diabetes. Det er risikofaktorer for os alle sammen. Men det er især risikofaktorer for psoriasis-patienterne, fordi det forekommer hyppigere, og fordi psoriasis i sig selv øger risikoen for hjertekarsygdom. Så ved at være opmærksom på det, så kan vi i højere grad få patienterne i den rigtige behandling, en behandling, der giver kontrol over deres inflammation i hele kroppen og især i huden. Det kan være med de konventionelle behandlinger, og det kan også være med de nye biologiske lægemidler. Og det, at vi øger opmærksomheden, er helt i tråd med Sundhedsstyrelsens anbefalinger i de nationale kliniske retningslinjer, hvor man anbefaler, at psoriasis-patienter de skal risikoscreenes en gang om året på præcis samme måde, som man gør med diabetespatienter. Og det er bestemt et område, hvor vi halter bagefter, og hvor der er stor potentiale for forbedring.